Uheldig Jul præsenteres i samarbejde med Humi. Hvad skal vi i lufthavnen? Det skal jeg nok forklare dig lige om 2 sekunder, hvis du bare længer dig helt tilbage og tager det helt stille og roligt. Vi vil sætme gerne have en forklaring på det her, fister. Okay, det der skal ske er, at vi skal til et lille sted. Sådan cirka 700 km herfra. Hent nogle nye ski til julemandskagen. Og reparere lortet. Og hjem igen. Easy peasy. 700 km. Og hvordan synes du lige det skal foregå? Kig til højre. Wow, en hangar. Det er en carport, Kenneth. Carport hangar. Og hvad skal vi så lige bruge den til? Man kan jo lidt sige, at der står en gave til os derinde. En gave? Yes, lad os gå ind og kigge. Odense Avis, Oscar Janke, Alfa Tango Tango. Oscar Tango Tango, Avis. Vi er 2 personer ombord. Endurance. Cirka 45 minutter. Norske Tango Tango bag i bro 24. Den er 220 bar 7 km/h. Tak for det. Tango Tango. Fuck, det er nøjeren det her. Det siger du ikke? Det lykkes. Altså, hvis man ser det på den måde, så afgørt jo. Jeg synes da, at vi gik det her, det er nogen god idé. Det er sgu da pisse sjovt. Hvad gik den her checkliste overhovedet ud på? Det var bare sådan noget med at tjekke, hvor meget brændstof der var og så videre. Det var totalt overvurderet. Betryggende. Hvad fanden var det? Jeg vil ikke vide det. Mayday, mayday, mayday. Oscar Yankee Alfa Tango Tango. Oscar Tango Tango, Radioen 1, ready? Fucking lortesignal. Hvad er din position? Du tror vel ikke? Er vi løbet tør for benzin? Oscar Tango Tango, Radioen 1, okay, hvad fuck gør vi lige her? 2 sek. Jeg spørger lige på Facebook. Læg den mobil og hjælp mig med at finde et sted at lande. Jeg tror altså ikke lige, der er nogen lufthavn her i nærheden. No shit, alternative muligheder eventuelt. Check your fuck manualen. Too low, terrain. Kan det virkelig passe, at jeg skal tilsætte 2 dl mælk? Hvad fanden snakker du om? Okay, fuck det. Terrain, jeg prøver lige ahead. På bakken der. Pull ned med hjulene. Så. Godt, gamle. Pull up. Pull up. Tusind tak, fordi du gad os med. Hvis du gerne vil lære lidt om, hvordan du blandt andet kan træne din hjerne på samme måde, som du træner din krop, så op ind på indomind.dk, det ved de nemlig en hel del om. Hvis du gerne vil se mere til Uheldig Jul, så kan du hoppe ind på vores YouTube-kanal. Den hedder Åker Productions. Tak for det.